Hej, jeg hedder Michael og er en af Nordens førende specialister inden for Shockwave for EMCT til rejsningsproblemer og peronis. Jeg er internationalt anerkendt for min dybdegående viden på området. Samtidig er jeg uddannet seksolog og hjælper dig også, når selvværdet, følelsen af at være en rigtig mand, svigter, som følge af din seksuelle funktion ikke er, som den er før. Derfor hjælper jeg dagligt mænd i alle aldre fra hele Norden med igen at kunne få den kvalitet i sexlivet, som de mangler som følge af rejsningsproblemer. Det er særligt, når rejsningen svigter, og du ikke kan have den hårdhed og udholdenhed, som du ønsker, eller ved fuldstændig fravær af rejsning og funktion, selv når du bruger forskellige former for piller og har bivirkninger heraf. Når du kommer første gang, har vi sammen en grundig og dybdegående samtale og undersøgelse for at finde årsagen til dine rejsningsproblemer. Vi gennemgår din livsstil og andre faktorer, der kan påvirke rejsningsevnen. Vi laver en kropssammensætningsmåling, så får du et indblik i kroppens sundhedstilstand. Og til sidst laver vi samtidig en række detaljerede ultralydsscanninger af både din bækkenbund og penis, samt en screening af hjertet og prostata, hvis det er nødvendigt. Denne grundige undersøgelse til rejsningsproblemer fås ikke andre steder i Norden, som det er lige nu. Alt dette sikrer, at vi har den præcise årsag til rejsningsbesværet, hvilket også sikrer, at vi ikke skal spille din tid eller dine penge på unødvendig behandling. Det gør også, at jeg har tre typer af behandlingsløsninger, vi kan vælge imellem, alt efter graden af dit rejsningsproblem. Herefter undersøgelsen går vi i gang med en effektiv behandling med fokuseret shockwave og EMCT, som uden bivirkninger danner nye blodkar, stimulerer på nerverne, så du igen får den hårde rejsning og en øget udholdenhed. Også hvis du er blevet opereret for prostatacancer, hvor jeg ser en rigtig god effekt ved tidlig indsats lige efter operationen. Al samtale i klinikken er i fuld fortrolighed. Det bliver mellem dig og mig, så du kan være helt tryg, når du kommer i klinikken. Hvis du er nysgerrig på at vide mere, så kan du kontakte mig på mail eller telefon, eller du kan også booke direkte ind til din første konsultation, hvis du ved, at vi skal i gang med det samme. Jeg ser frem til at hjælpe dig.